Hej, og velkommen til endnu en omgang Forst i feltet. I den her uge med Emil, der snakker jeg om Tadej Pogačar og den beslutning, han har taget om at køre Giro d'Italia. Hvilke konsekvenser får det for hans Tour de France-deltagelse, og betyder det, at Jonas Vingegaard har endnu bedre muligheder for at tage en tredje sejr i turen? Alt det kan du få svar på i en episode, hvor vi også snakker om blandt andet Mikkel Bjerg, der er sat til kun at køre Giro d'Italia, og hvad det får betydninger for hans sæson, det kan du også høre meget mere om. Eller i hvert fald Emils bud på det. God lytter herfra. Nå, Emil Aksgaard, nu skal vi til et emne, der har været på alle slæber de sidste par dage. Tadej Pogačar, han skal til Giro d'Italia. Det kom lidt som et chok for mange, tror jeg. Jeg blev i hvert fald meget overrasket, og det kom lidt af det blå, ikke desto mindre. Men er der logik bag den beslutning? Det skal vi prøve at snakke lidt om nu her. Først og fremmest kunne jeg godt tænke mig lige at få din reaktion på det. Hvad tænkte du, da det kom ud? Jamen, paradoxalt nok, normalt så bliver man jo begejstret, når de store ryttere vel kommer til de store løb, og man bliver begejstret, når ryttere breder paletten lidt ud og satte sig på nye løb. Det er jo sådan noget, der er fedt, at rytterne ikke bare de prøver at tage nogle nye udfordringer op, og det må man jo sige, at det gør han. Så på den måde er han jo aldrig kedelig. Men jeg må indrømme, at heldig jeg ikke har tendens til vinterdepression, fordi at så var der en grund til at blive vinterdeprimeret her over den her melding, fordi jeg synes for cykelsæsonen synes jeg det er pokkersærgerligt. Jeg synes virkelig det har dræbt meget af det vi havde at se frem til i den kommende sæson, for jeg er bange for at det kommer til at devaluere en masse løb. Jeg tror, vi kan få en Giro, der bliver meget ensidig. Jeg tror, vi kan få en tur, der ikke bliver så spændende, som vi havde håbet på. Og vi får en klassikersæson, som kommer til at mangle en af de hovedaktører, vi havde set frem til at se. Og i virkeligheden kommer vi måske også til at se det til OL og VM, fordi man må sige, at med den optakt til de to løb, han planlægger, så løber han i hvert fald en meget stor risiko for at dø og ikke finde sit topniveau til de løb. Så selvfølgelig skal han have applaus for at gøre forsøget, men jeg synes for os cykelseere, så synes jeg, det er en dum sæson, han gør det i. Jeg synes virkelig, virkelig det er ærgerligt. Jeg synes, at udsigten til, at vi får en underholdende og spændende 2024-sæson, den blev markant dårligere af den melding, men det kan vi uddybe perspektiverne for her nu her. Så er en trist Aksel går over den beslutning. Kan du alligevel forstå, at han vælger at gøre det? Ja, altså der er jo ligesom to udlægninger af hans motiver. Der er et motiv, der hedder, jeg tror ikke, jeg kan vinde turen, så må jeg prøve at vinde noget andet. Hvis det var hans motiv, så ville det ikke være logisk at køre turen efterfølgende. Så ville det logisk, fordi han har jo længe sagt, at han gerne vil vinde de tre Grand Tours, og så ville det, når det logiske jo egentlig være at sige, at i år passer ruten ret godt til Vingegaard, og så kunne jeg lige få Giro når Vueltaen overstået i år, og så sats på en VM. Han får, det er sandsynligvis et af de VM, som kommer til at passe ham bedst, så det vil også være logisk at satse på det i forlængelse af Vueltaen, og så satse på OL. Så det vil være den logiske konsekvens, hvis han ikke troede på, at han kunne slå Vingegaard i turen. Så jeg tror i virkeligheden mere, at det er det, som han også selv giver udtryk for, at han simpelthen gerne vil udfordre sig selv og keder sig, hvis han kører den samme kalender igen og igen. Det er jo ligesom den måde, vi har lært ham at kende på. Så vil han køre klassikere, og det blev han glad for, og så forelskede han sig i endagsløbende, og sidste år så ville han heller ikke køre UAE-tur længere, så ville han starte sin sæson på en anden måde, og så ville han lige pludselig køre Paris-Nice, selvom han plejer at køre til den Adriatico. Så han ville altid prøve noget nyt, og han har jo længe sagt, at han ville køre Giro før eller siden.
Så jeg tror egentlig, at det er den reelle begrundelse, og man må sige, at han har givet sig selv en voldsom udfordring, fordi det er, selvom han slagter sin klassikersæson, slagter han den ikke fuldstændig, og der er meget få, der kommer med så ambitiøs en sæsonplan, og spørgsmålet er så, om den er for ambitiøs. Det kan man jo godt frygt. Jeg vil være mere tryg, hvis det var Vingegaard med hans restitutionsevner, som havde den sæsonplan. Men jeg vil tro, det er det, der er hans motivation for at gøre det. Og jeg tænkte jo først, da jeg fik den her nyhed at vide, at jamen, skal han så ikke køre turen? Fordi som du også selv var inde på, så er det et ualmindeligt hårdt løbsprogram, og han er også selv ude at sige, at jamen, så er der også VM, det vil jeg også gerne vinde, og også gerne køre OL, og han vil det hele, Lombardiet også. Ja, altså, er der ikke nogen, der har hævet ham i, hvorfor er der ikke nogen, der har hævet ham i trøjen og sagt, hvad er makker? Det der, det giver absolut ingen mening. Altså, tror du reelt på, at det løbsprogram, det bliver fuldført? Ja, det skal man passe på med, fordi han har før to gange sagt, at han havde et løbsprogram, der hedder Tour Vuelta, hvor han så efter turen var for træt og sagde, ej, vi skipper lige Vueltaen. Og det er også det, som jeg synes er min bekymring. Altså, vi ved, at han altså, det var, han restituerer jo ikke dårligt. Da han vandt turen første gang, der leverede han mirakel på 20. etape, så det var, og han imponerede stort i sin første Vuelta. Det er bare fordi, at når han er op mod Vingegaard, så er der bare en, der restituerer bedre. Så hvis der er nogen, der kunne gennemføre det, så har han jo ikke noget dårligt bud på det. Men jeg synes, netop den der lektie, vi har set fra turen i 21 og 22, hvor han sagde, at nu vil jeg køre Vuelta efterfølgende, at han så droppede det, fordi at han var for træt. Og jeg synes også, vi så det jo allerede i år. Altså, hans VM var jo ikke dårligt. Han blev nummer 3. Men efter Pogacars standard, så var han var den svageste af de 4, der kørte til sidst. Det var ham, der skippede føringer, og det er jo ikke den måde, man ser Pogacar på normalt. Så allerede der kunne man se, at han kom i hvert fald ikke flyvende ud af turen. Du kan også tage turen i 21, hvor han tager til OL. Der var han heller ikke dårlig. Han var bedste mand på den Mikuni-passet, den der style-stigning. Men han kunne ikke køre fra Michael Woods, og han blev hentet af en gruppe, hvor blandt andet Wout van Aert sad. Og det ser man altså ikke på så svær en stigning normalt fra Pogacar, så allerede der havde han tabt sit niveau, og den enkelte start, han kørte til VM i år, var jo milevidt fra almindelig Pogacar-niveau. Så han kommer, ja, og vi kan også tage San Sebastian i 2022, hvor han blev sat på jaskebæl og udgik nærmest dem, der var kommet tv-billeder. Så han kommer bare ikke særlig godt ud af sin Grand Tours. Men altså, nu kører han den der Giro, og den vil han sandsynligvis vinde i fuldstændig overlegen stil. Og så må vi se, kommer han formentlig ind i turen i et fornuftigt niveau, men jeg vil tro, at han brænder sammen, og så må vi så se, om han vitterligt OL er så sjældent, så han vil nok i hvert fald køre det, men i hvilken forfatning, og i hvilken forfatning han når, og i hvilken form han når at finde til VM og Lombardiet. Og det er også det, altså jeg har hele tiden sagt, det kommer ikke til at ske, at det år han satte sig på Giroen. OL kan man måske sige, den passer ham ikke, det passer ham ikke super godt, men den VM-rute, der ligger i år, nu ser det ud som om det i Afrika i 25, det kunne også passe ham, men det er et af de bedste chancer, han får for at blive verdensmester i år. Han løber en kæmpe stor risiko, og vi ved, at han er blevet forelsket i endagsløbende, og den der VM-titel, den virker han nærmest til at være besat af. Det er nærmest det vigtigste mål, han fremhæver, når han bliver spurgt. Så det undrer mig virkelig, at han løber den risiko. Men netop fordi det er stor en chance, så forventer jeg da, at han stiller op. Men jeg er meget bekymret for, i hvilken forfatning. For UAE, det er jo ikke nogen hemmelighed, at der er, det er jo, han er jo, det er nærmest et synonym med Tadej Pogacar. Han er jo en del af deres brand. Altså, kunne man forestille sig det scenarie, at han ligesom er tvunget med til turen, for så bare at være der og være det navn? Og så de simpelthen kører en helt anden strategi, hvor de kører med flere kaptajner. De har jo rigtig, rigtig, rigtig tung skyt alligevel, der godt kan køre klasse mange af rytterne. Ja, det virker lidt til at være en kompromisløsning, hvor de har sagt, du skal køre tur. Og han har sagt, jeg vil gerne køre Giro. Og så er det ligesom blevet kompromisløsningen. Så kører vi begge dele, og så kommer vi med alt, hvad den kan trække af alternativt skyt, sådan at vi ikke er 100% afhængige af, at du
at du holder den. De har sagt, hvad vil sige, afkræft alt snak om, at han ikke er nummer et. Og det vil også være helt logisk at gå ind til løbet med en anden strategi, end at han skulle være nummer et. Men jeg vil tro, at de holder den lidt åben, når de nu har så mange. Fordi det er også en anden grund til, at jeg synes, det er lidt ærgerligt. Fordi jeg synes virkelig, det kunne have været super interessant, hvis at se den her UAE-strategi. Nu har Jumbo måske det bedste rytter, men så kommer vi bare med det bedste hold, og så ser vi, hvad vi kan få ud af det. Og det gør de jo så stadigvæk. Men det havde bare været sjovest, hvis deres S havde været 100% på toppen. Det havde været, og så havde det været sjovere, hvis det havde været Vingegaard, der var kommet med den melding, så havde jeg været begejstret. Fordi det havde været fint, hvis han var blevet lidt træt for hjemme. Men altså, jeg vil tro, de kører med en lidt mere med Pogacar som nummer et, og så med en lidt bredere strategi, hvor de andre også i hvert fald holdes inde og får chancen. Og hvordan det helt præcis bliver, altså man skal nok ikke forvente nogen rasende udvikling fra Yates, han er en ældre herre, og jeg ser heller ikke Almeida lave et kvantespring, men jeg kan godt se, at Juso lave et kvantespring. Så lad os lige se, hvor god han er i foråret, og hvor meget han eventuelt kan bringe sig op på siden af Pogacar. Men jeg formoder i hvert fald, at taktikken er, at vi prøver at vinde på kollektivet, og det bliver i hvert fald endnu mere relevant nu, hvor Pogacar formentlig ikke kommer til løbet i sin allerbedste forfatning. Hører det rigtigt, hvis jeg hører det som, at Tadej Pogacar, eller at Jonas Vingegaard i højere grad bliver en kamp mod Jonas Vingegaard, end det bliver en kamp mellem Jonas Vingegaard og Tadej Pogacar, og så resten. Men simpelthen mere en kamp for resten at udfordre Vingegaard. Ja, det er jo det, jeg tænker nu. Altså, det er jo et rigtig, rigtig stærkt felt med Roglic og Remco også. Endnu en grund til, at det er ærgerligt, fordi jeg kunne godt tænke mig at se dem alle fire på deres højeste niveau mod hinanden. Og det er ligesom det, jeg har glædet mig til, og det er lidt det, som måske bliver ødelagt. Men jeg har svært ved at se, hvis Vingegaard holder niveau, og det ved vi jo aldrig, om han gør, men hvis han har det niveau i næste år, som han havde i år, så er det svært ved at se Roglic og Remco tro ham over 3 uger, hvis han undgår uheld. Og det er kun Pogacar, jeg for alvor kan se gøre det. Det, som man kan sige, det er, at ruten er passer på Pogacar bedst frem til og med 13. etape, afhængig af, hvordan det går på den første enkeltstart, hvor det lidt kan gå begge veje. Og derfor så kunne man godt forestille sig, at det er ikke nødvendigvis Vingegaard, der tager trøjen tidligt, som han gjorde i år. Det glæder mig lidt til at se, hvordan de griber det an, om de tænker, at vi skal prøve at maksimere det, vi kan af det her lidt mere eksplosive terræn, og vinde så meget tid, vi kan. Og det vil jeg håbe, at alle de andre tænker sådan, at det bliver lidt en kamp, hvor alle tænker, at vi skal vinde så meget tid på Vingegaard, vi kan, inden at vi kommer til Vingegaard-terrænet, som melder sig fra 14. etape og frem. Men særligt med den her melding fra Pogacar, så kunne jeg godt forestille mig, at det bliver endnu mere Vingegaard, folk skal slås med nu. Og igen med det forbehold, at nu må vi lige se, hvordan styrkeforholdet er i løbet af foråret. Der kan jo ske, der kan ske rigtig mange ting, men den Vingegaard, vi så i 2023, hvis det er ham, vi ser, så vil jeg tro, at det lidt bliver det, der er udsigten. Og lidt det samme. Ja, nej, i virkeligheden ikke det samme. Men i Sion, der vil Pogacar jo tone sig op som gigantisk favorit. Større favorit, end Vingegaard vil være i turen. Medmindre der kommer en eller anden meget overraskende melding, som der overhovedet ikke er lagt op til. Det er svært at se, hvem der skulle melde sig til, som kan tro på Pogacar. Og det er også det, der er lidt ærgerligt, at jeg frygter en meget ensidig Sion, fordi som vi også var inde på i den forrige snak, så er ruten den her gang designet sådan, at bjergetapperne er spredt ud over hele løbet. Og det betyder, at der kommer svære etapper allerede fra start. Og hvis Pogacar er klog, og det er han, og det er UAE også, så går de ind til det løb, at det skal vindes så let som muligt, og i hvert fald de skal i hvert fald ikke ud i det Froome, han var ude for i 2018, hvor han forsøgte, at han kom så langt bagefter fra start, at han skulle grave ekstremt dybt med det der vanvidsridt over Finestre, så han smadrede jo, han kørte sig jo selv helt i bund
Og ruten her ligger op til, at Pogacar allerede på, der kommer en bjergetappe med mål på Europa allerede på anden etappe, og der kommer en enkelt start i den første uge, som slutter på en hård stigning, og som er skræddersyet til Pogacar, så han kan lægge løbet, og så er der en afslutning på Pratiditivo, som jeg husker det i Apenninerne, hvor han også har vundet tidligere i Tirreno. Så han kan allerede i den første uge, der kan han lægge løbet i et jerngreb, og så har han et stærkt hold, og så kan de køre den lidt hjem på cruise control derfra. Og det er også det, der gør det ærgerligt, fordi det, der jo er fantastisk ved Pogacar, det er, at han er så offensiv en rytter. Jeg frygter bare, at han lægger bånd på den offensive rytter i Giroen, fordi han skal så lidt igennem som muligt. Så jeg frygter virkelig, at det bliver en ensidig og ret kedelig Giro. Så må vi så håbe, at han får sparet sig så meget, at vi alligevel får det helt store festfyrværkeri i turen. En anden rytter, der nærmest er blevet sådan en følgesvend for Pogacar, det er Mikkel Bjerg, som kun skal køre Giro d'Italia, og dermed ikke skal komme til Mataturen, som Pogacar skal. Hvad tror du, der ligger i den den argumentation for, at han skal gøre det, og ikke Mataturen, hvor han jo har været en ret vigtig hjælper for Pogacar? Ja, det er... Pladserne til de der tunge folk har jo været ret få, fordi de har jo tydeligvis haft den der strategi, vi kommer med alt, hvad den kan trække af klassementsrytter. Så der har været meget få pladser tilbage. De har jo kun i virkeligheden én klassisk fladbanehjælper i form af Pollitt, og så har de Vellens, som kan hjælpe sådan lidt over det hele. Men hvad hedder det... Bjerg har været ekstremt værdifuld, men i forhold til de to er han jo nok stadig lidt nede i kæden. Pollitt er trods alt blevet toer i Roubaix, og det var nok ham, han skulle konkurrere direkte med, fordi Vellens han klatrer trods alt bedre end Bjerg. Og hvis de kun har tænkt, at vi har kun én plads til en fladbanehjælper. Ikke fordi Bjerg kører dårligt opad, vi kan stadig huske den pionæretappe, 17. etappe, han kørte i 2022, men i forhold til se hvor godt de andre kører opad, så er han jo udtaget som trækdyr og fladbanehjælper, og der er han nok stået direkte over for Pollitt, som bare er et større navn, som de lige har hentet til holdet, og som ovenikøbet og som ovenikøbet også skal være nok eller er en af deres klassikerkaptajner, og derfor så nok, ja, det er svært at kombinere klassikerne med Sion, så i det lys har det ikke været så indlysende at sende ham til Sion. Det man så måske kan håbe på for Bjerg, det er at i Sion, hvis Pogacar kører løbet på cruise control tidligt, så kan han være så overlegen, at Bjerg faktisk måske får lov at give den lidt gas på i hvert fald enkeltstarten, og så kan han jo få lov at køre lidt sin egen chance, fordi det har han jo været lidt låst i turen, hvor han har været 100% hjælper, og der vil han næppe få lov at køre sin egen chance, ja, på den sidste enkeltstart vil han selvfølgelig, men den er for svær for ham. Så i det lys kunne der måske være en lille personlig gevinst at gå efter ud fra den prioritering. Er det en fordel for Bjerg, at han kører Giroen, fordi vi husker vores snak omkring OL, der var han jo også blandt din bruttotruppe i hvert fald til dem, du havde med, der skulle med der, hvor der var fire rytter, og så to af dem, så også kan kunne høre enkeltstart. Og han kører jo en ganske hederlig enkeltstart, vandt blandt andet enkeltstarten i Dauphiné i år. Forbedrer det hans chancer, at han skal køre Giroen nu, og så dermed ikke bliver træt af at køre en tur op til et eventuelt OL? Altså, det kommer lidt an på, hvad Anders Lund vil med den udtalelse, fordi der er jo igen, der er kun fire pladser, og dem der kører enkeltstart skal også køre linjeløb. Men hvis Anders Lund prioriterer, at Mikkel Bjerg at der skal Mikkel Bjerg skal være en skal have mulighed for at lave et topresultat i på enkeltstarten, så vil jeg sige, så er det en god beslutning, fordi jeg synes læreren vi har set fra nu mange VM og OL, der er kørt i forlængelse af en Grand Tour. Det er, at en Grand Tour er en fremragende forberedelse til et linjeløb, men det er en ret dårlig forberedelse til en enkeltstart. Og vi kunne også se, at Bjerg, da han i går, i år kom han jo ud fra turen og kom til VM,
Han kørte en ganske fin enkeltstart, kørte top 10 sit hidtil bedste VM for eliten, men til gengæld, men ikke på Dauphiné-niveau. Og jeg synes, med den lære, så synes jeg, at i det lys, så kunne det være en fordel for ham, og måske også en fordel for ham, hvad hedder det, i forhold til VM-enkeltstarten senere, at han har tid til at bygge mere målrettet op mod de der to enkeltstarter sidst på sæsonen, fordi der bare er mere tid at arbejde med, hvor han kan fokusere på enkeltstarten. Det, som måske er ulempen, det er afhængig af, hvad Anders Lund tænker, men hvis han tænker, at til linjeløbet er det ret vigtigt at have turen i benene, at han så prioriterer, at de rytter, der skal med, de skal komme fra turen, så kan det jo være, at han bliver fravalgt helt. Den risiko er jo stor, fordi man kunne jo eksempelvis pege på Vingegaard og Askren, som også var gode bud på to rytter, der kunne køre enkeltstarten. Så den, det er ikke indlysende. Måske er hans chance for at blive udtaget mindre, men hvis han så til gengæld skulle blive udtaget, så er chancen for at lave et godt resultat på enkeltstarten, den er nok blevet større. Jeg tror bare, Anders Lund prioriterer linjeløbet højere end enkeltstarten, fordi chancen for en medalje er større i linjeløbet, end den er på enkeltstarten. Men man giver det ham ikke bedre muligheder udenbart efterfølgende, fordi hans, hvad kan man sige, hans sæson har jo tit været bygget op efter, at det er turen, de kører efter. Så har han fået nogle få chancer i nogle lidt mindre brostensklassikere, hvor niveauet har været en anelse mindre, og har også vist, at han faktisk godt kan være med i den type løb, der giver ham ikke mulighed for at få lov at køre nogle løb for egen chance efter sæsonen, efter turen, hvor der også er nogle endagsløb. Jo, det kunne det. Der er ikke så meget, så mange løb, der lige umiddelbart passer ham. Det, der kunne være sjovt, for eksempel, det var at se ham køre klassement i Renewy Tour, som hvis man ser det på den måde. Fordi det løb, der kunne passe ham, har ham rigtig godt. Og hvis han kunne bygge målrettet op til det, der er egentlig starten meget vigtig. Og han kørte jo i virkeligheden nogle fremragende brostensklassikere i år, hvor han, hvad bliver han? Det var ikke en bevel igennem eller sådan et eller andet, og kørte top 20 i Flandern rundt, hvis jeg husker rigtigt. Altså kørte virkelig stærkt og viste et hidtil uset potentiale i de løb. Så at se ham køre klassement i sådan et løb, det kunne være rigtig spændende. Nu må vi se, hvordan ruten til Polen rundt, det vil nok blive for svært for ham, men enkeltstarten har været ret vigtig i det løb de sidste par år. Og så som sagt, så kan han bygge målrettet op til OL, og så jeg slutter til VM, enkeltstarten også. Og så er der også noget, det er rigtigt, der er, altså UAE, fordi de gerne vil vinde verdensranglisten, så kører de afsindelig mange løb. De kører mange flere løb, for eksempel i Umbro. De prioriterer virkelig at køre en masse også mindre løb i Belgien, hvor de ikke nødvendigvis kommer med den bedste trup. Så der vil han måske kunne få lov at køre sin chance. Og så er der jo et perspektiv i Pogacars afbud til brostensklassikerne, fordi UAE kommer til at stå ret svagt i brostensklassikerne nu. Spørgsmålet er, om det, at han skal køre Giro, betyder, at han skal ikke få lov at køre brostensklassikere. Men nu har de Pollitt og Vellens, som er udset som kaptajner. Men han vil kunne få meget mere frihed til at bygge videre på det potentiale, han viste sidste år i de løb. Det må vi så se, om det konflikter med Sion. Men på den måde er han er Pogacars afbud til brostensklassikerne jo en fordel for ham, hvis han gerne vil jagte noget personlig succes. Og det er jo så den anden ærgerlige ting ved Pogacars sæsonplan, det som vi ikke har været inde på nu, det er jo så, at vi kommer til at mangle ham pokkers meget i brostensklassikerne, for jeg havde virkelig set frem til den der, ja, i virkeligheden til duellen mellem Pogacar og Van der Poel, specielt de to igen i Flandern rundt, og så bare en Ardenner-sæson, hvor det, der var udsigt til, at vi kunne få både Roglic, Remco, Pogacar og Vingegaard. Nu er der stadig en chance for, at han kører Amstel, og han kører heldigvis Lies, men vi får bare ikke det der klassikerbrag, fordi jeg tror, nu får vi igen torsdag meldingen om Jumbos planer, men jeg vil gætte på, at hvis Vingegaard mener det seriøst, at han gerne vil være verdensmester og satse på OL, så vil jeg tro, at han kører den næste år, så der kunne vi have fået hele pakken, og så må vi håbe på, at Pogacar kommer til at køre både Amstel og Lies, men vi kommer i hvert fald ikke til at se ham i brostensklassikerne, og det kan være en chance for Bjerg. Men det vil alligevel være for meget for langt af ham, at han skulle kunne leve op til Pogacars niveau. Ja, han vinder nok ikke Flandern rundt. Det er nok ikke ham, der sætter Van der Poel på kvarmund, trods alt. Selvom han gjorde det godt. Ja.
Emil, tak fordi du gør os lidt klogere på Pogacar og ikke mindst også bjerg. Det var en fornøjelse. Det var alt for min snak med Emil Axelgaard om Pogacar og Mikkel Bjergs Giro d'Italia deltagelser. Husk, at du stadig lige kan nå, hvis du skynder dig at deltage i konkurrencen om det lækre cykeltøj, vi har fået i forbindelse med et samarbejde med AGU. Det drejer sig om noget vintertøj, der har en værdi af ca. 3200 kroner. Alt du skal gøre, det er at skrive, hvad du synes om podcasten, og så sende det i en mail til podcast@feltet.dk. Så skal du også lige huske at skrive, hvilken størrelse du ønsker det i. Så trækker jeg altså en vinder her den 24. Ja, så du kan lige nå det endnu, hvis du hører den her inden juleaften. Og hvis du også hører den inden juleaften, så synes jeg også, at du skal have en rigtig, rigtig god jul. Så ses vi på den anden side. Vi vender stærkt tilbage, og kan du have det godt. Hej.